Må jeg spørge mig? Ja. Er I kærester? Gift, så... Okay. Tror du ikke bare, at din kone trænger til noget fisse? Nej, det tror jeg sgu ikke, det. Er det tror jeg rigtigt? faktisk ikke. Jeg spørger bare. Ja. Hun er ret lækker allerede, ikke? Jo, Ja. det synes jeg nemlig. Så det er godt. Okay, godt. Hey, må jeg spørge mig? Ja. Er I kærester? Gift, så... Okay. Tror du ikke bare, at din kone trænger til noget fisse? Nej, det tror jeg sgu ikke, det. Er det tror jeg rigtigt? faktisk ikke. Jeg spørger bare. Ja. Hun er ret lækker allerede, ikke? Jo, Ja. det synes jeg nemlig. Så det er godt. Okay, godt. Hey, må jeg spørge mig? Ja. Er I kærester? Gift, så... Okay. Tror du ikke bare, at din kone trænger til noget fisse? Nej, det tror jeg sgu ikke, det. Er det tror jeg rigtigt? faktisk ikke. Jeg spørger bare. Ja. Hun er ret lækker allerede, ikke? Jo, Ja. det synes jeg nemlig. Så det er godt. Okay, godt. Hey, må jeg spørge mig? Ja. Er I kærester? Gift, så... Okay. Tror du ikke bare, at din kone trænger til noget fisse? Nej, det tror jeg sgu ikke, det. Er det tror jeg rigtigt? faktisk ikke. Jeg spørger bare. Ja. Hun er ret lækker allerede, ikke? Jo, Ja. det synes jeg nemlig. Så det er godt. Okay, godt. Hey, må jeg spørge mig? Ja. Er I kærester? Gift, så... Okay. Tror du ikke bare, at din kone trænger til noget fisse? Nej, det tror jeg sgu ikke, det. Er tror det jeg rigtigt? faktisk ikke. Jeg spørger bare. Ja. Hun er ret lækker allerede, ikke? Jo, Ja. det synes jeg nemlig. Så det er godt. Okay, godt. Hey, må jeg spørge mig? Ja. Er I kærester? Gift, så... Okay. Tror du ikke bare, at din kone trænger til noget fisse? Nej, det tror jeg sgu ikke, det. Er tror det jeg rigtigt? faktisk ikke. Jeg spørger bare. Ja. Hun er ret lækker allerede, ikke? Jo, Ja. det synes jeg nemlig. Så det er godt. Okay, godt. Hey, må jeg spørge mig? Ja. Er I kærester? Gift, så... Okay. Tror du ikke bare, at din kone trænger til noget fisse? Nej, det tror jeg sgu ikke, det. Er tror det jeg rigtigt? faktisk ikke. Jeg spørger bare. Ja. Hun er ret lækker allerede, ikke? Jo, Ja. det synes jeg nemlig. Så det er godt. Okay, godt. Hey, må jeg spørge mig? Ja. Er I kærester? Gift, så... Okay. Tror du ikke bare, at din kone trænger til noget fisse? Nej, det tror jeg sgu ikke, det. Er det tror jeg rigtigt? faktisk ikke. Jeg spørger bare. Ja. Hun er ret lækker allerede, ikke? Jo, Ja. det synes jeg nemlig. Så det er godt. Okay, godt. Hey, må jeg spørge mig? Ja. Er I kærester? Gift, så... Okay. Tror du ikke bare, at din kone trænger til noget fisse? Nej, det tror jeg sgu ikke, det. Er det tror jeg rigtigt? faktisk ikke. Jeg spørger bare. Ja. Hun er ret lækker allerede, ikke? Jo, Ja. det synes jeg nemlig. Så det er godt. Okay, godt. Hey, må jeg spørge mig? Ja. Er I kærester? Gift, så... Okay. Tror du ikke bare, at din kone trænger til noget fisse? Nej, det tror jeg sgu ikke, det. Er det tror jeg rigtigt? faktisk ikke. Jeg spørger bare. Ja. Hun er ret lækker allerede, ikke? Jo, Ja. det synes jeg nemlig. Så det er godt. Okay, godt.